Sibel? Ja. Ja. Jakob. Jakob, ja. Undskyld, når jeg kommer lidt for sent, så skal jeg parkere bilen. Nå, sådan er det. Det er heller ikke sådan, når man skal parkere i København, kan man sige. Jeg har meldt pas for længe siden. God aften. Okay. Tak. Tak. Nå. Ja. Henrik, han sagde, at du havde været ude at rejse. Ja, det har jeg også. Jeg rejser at leve, er det ikke det, man siger? Jo, familiebesøg eller noget? Nej, jeg har sgu været på Bornholm. Okay. Ja, du ved, der hvor de indspillede filmen Far til 4, ikke? Ja. Far til 4 på Bornholm. Ja, ham der lille Per, han er sgu en sjov fætter. Og det er fordi, jeg elsker danske film. Jeg er helt truffet med dem. Det er også sjovt. Ja, det er de da bestemt. Vi har fået nogle velkomstdrinks, så skål på det. Jamen, Og så ved jeg ikke, om du kender det. Jeg ved ikke, der er Ove Sprogøe, har lavet på et tidspunkt en film, eller en krimiserie, hvor at han spillede detektiv. Nu kan jeg ikke lige helt huske, hvad den hedder. Hvad fanden er den hedder? tænker på Olsenbanden. Nej. Ja, det er der, hvor han sidder med sin franskbrødsmad og dypper ned i kaffen. Hvad fanden er det, den hedder? Det kan jeg ikke huske. Du tænker på... Egon Olsen. Egon Olsen. Olsenbanden. Han var ikke detektiv. Tyv. Antonsen. Det er det, den hedder. Den kender du godt. Gør du ikke? Eller... Nå, jamen vi har fået... Ja. Vi har fået fri drinks, eller hvad kan man sige. Så skål! Skål. Ja, skål. Jamen, hvad går du egentlig? Hvad foretager du dig sådan? Jeg skal til at læse til arkæolog. Okay. Og faktisk lige kommet hjem fra Egypten, hvor jeg har været nede og kigge på nogle udgravninger dernede. Det var helt vildt spændende. Ja, det kan man sige. Pyramiderne. Og så spiller jeg saxofon i et jazzband. Okay. Og meget interesseret i fremmed kultur. Også der i arkæologi. Spændende. Ja. Jeg tænkte på, hvor du... Jeg kan ikke finde ud af, hvor du er fra. Hvor er jeg fra? Ja. Jeg er fra havnen. Er I klar til at sige? Ja. Ja, det tror jeg, da vi er i hvert fald. Jeg vil gerne bede om nummer 7. Og jeg skal bære med et stykke med vindsteg og nogle luftfrikadeller med bortfløjet fasan, tak. Røbe har... Ja. Ej, spøjs til side, Jane, undskyld. Jeg skal bære med nummer 14, tak. Nummer 14, som er grillet ryg af dansk vildsvin, serveret med krebinet af fint hakket gris og urter, persilkål og bacon med dagens sauce. Ja, tak. Ja, noget at drikke til? Jeg tager en Cabernet Sauvignon og en kande isvand. Nej, jeg skal bære med en stor fadbas. Tak. To. Jeg ved ikke, du virker som om, at du virker helt bleg i hovedet. Er der noget galt, eller? Nej, der er ikke noget hvordan? galt. Undskyld, jeg tager tråden. Vi kom fra, hvor du var fra. Nå, hvor jeg er fra? Og Ja. jeg skulle fra Vesterbro. Elsker gasolin og rød grød med fløde. Rabalderstræde. Engade. Det kender du godt, gør du ikke? Den kender du ikke, eller hvad? Nej, du kan bare ikke Den der Rabalderstræde. Hvad er der galt? Hvad er det, du vil have, jeg skal stoppe med? Du laver utrolig helt ustyrligt, er det ikke? Ja, og hvad så? Nogle af de ting, du siger med Ja. rød grød med fløde og gasolin og tonsen. Altså, hvad... Antonsen? Ja. Er Antonsen. der noget galt i? Jeg Nej, der er ikke kender noget de galt. navne, Undskyld, eller jeg tror hvad? bare, vi kom lidt forkert ind på den. Det kan jeg slet ikke forstå. Nej, men jeg synes ikke, det er rart. Ej, Jakob. Det er en joke, det her. Det er simpelthen, det er en joke, som Henrik han har lavet med dig. Jeg håber ikke, du tager det alt for personligt. Men personen, som jeg har været i dag, jeg er fuldstændig det modsatte, kan man sige. Ikke? Men skal vi ikke bare starte helt forfra? Mit navn er Sofie. Jeg hedder Jakob. Rart at møde dig. I lige måde.